1, 2, 2. Check. Yeah. Y'all ready for this? Hej, jeg er danser. Dans og bevægelse har fascineret mennesker siden tidernes morgen. For os i Kompagni B er dans og bevægelse vores liv. En kendt videnskabsmand har engang sagt, at for hver bevægelse eller aktion er der en reaktion. Hvis vi danser for dig i dag, kan vi så bevæge din dag i morgen?